Oprettelse af nyt indhold på intranettet foregår igennem en lang række skabeloner, som giver mulighed for at oprette sider med indhold af forskellige slags. Man kan til almindeligt indhold bruge en skabelon, som er udviklet af GR3, som er klar til brug. Hvis HR-afdelingen skal have en side om rygepolitik, så vælger vi skabelonen GR3, giver siden et navn, og den er klar til brug. Der ligger allerede en webdel til indholdet. Derudover så har man mulighed for på sine sider at tilføje webdele. Vi kunne eksempelvis ude til højre gå ind i kataloget af webdele i mappen GR3 Intranet. Eksempelvis finde dagens menu, som er tilføjet her. Man kunne tilføje en brugerafstemning, som oprettes meget hurtigt. Der er mulighed for at flytte rundt på webdelen, hvis man er utilfreds med opstillingen. Man synes, den her skal vi have til tops. Og webdelene kan flyttes indbyrdes rækkefølge og fra den ene zone til den anden, fra den brede til den smalle og tilbage igen.